Og så viser jeg Bella og Freja mig igen. Husk at like alle mine film på YouTube. Med mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Og jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Hvis I liker dem helt op på 8.000 like, så vil jeg blive rigtig glad. Og endda, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så, I ved det, så nu ved I det. Sådan der. Ja, det er den. Så får vi lige se billeder af Freja med. Ja. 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 Der får vi lige med en to søde kaniner, Isabella og Freja. Vi har været med til julemarkedet i dag, ude på Dianas arbejde.